Velkommen til Lympe Vinkælder i Magasin. Jeg hedder Anders Broen, og jeg er vinkonsulent her i butikken. Følg venligt med. Juleaften er jo lige om hjørnet, så derfor har vi brug for nogle drikkevarer til maden og til velkomst. Og til velkomst tænker jeg, at en vermut, en rød vermut med lidt sødme, kunne være en god ting. En lille isklump i. Vermut er jo en hedvin, der består af druemost og druesprit, og så nogle hemmelige, for det meste, smagsgiver. Men dog skal der være maltet, for at du må kalde det en vermut. Til julemiddagen tænker jeg, en klassisk valg vil være en Côte d'Rhône på druerne Syrah og Grenache. En relativt kraftig vin med en god sødme og alkohol til at komplementere flæskestegen og and. Og især de brune kartofler og den fede sovs. Det skal være en vin, der ikke forsvinder, når man drikker den sammen med den her klassiske julemiddag. En anden, måske lidt mindre klassisk valg, kunne være en Pinot Noir her fra USA. En Pinot Noir, som er lidt mørkere, end man kender det fra Europa. Det vil sige lidt mere sødme på, lidt mørkere, lidt mere fadpræg. Det kunne for eksempel være en vin, der er god til flæskesteg, men også til kalkun, som flere og flere spiser juleaften. Så sådan et mere utraditionelt valg, men stadigvæk en vin, der vil kunne gå til mange af de ting, vi spiser i julen og juleaften. Endelig er der selvfølgelig desserten, især risalamanden, som skal have et modspil. Det er jo en meget sød ret, sød dessert, så der vil det være optimalt med sådan noget som en tawny port. En tawny port er jo en vin, der har ligget på fad i en rum tid, og under den her fadlæring, der opnår den en iltning, der gør, at den har den her karakteristiske smag af lidt nødder og tørret frugt, eventuelt kaffe. Og det er der også et godt valg til risalamander. Kan ligesom spille op med risalamanden. Der er også en lille smule saftig frugtsyre, der ligesom går ind og arbejder med den fedme, der er i risalamanden. Det er også det klassiske valg til bagværk og småkager, hvad vi ellers laver i julen. Især småkager, pebernødder, der går det rigtig godt med. Det her var et bud til, hvad man kan drikke juleaften. Vi har mange andre vine, så kom endelig ned og snak med os. Vi er kyndig vejledning, og vi har også andre ting til nytårsaften eller til resten af året. Og god jul her fra Lympe Vinkælder.